Sådan. Så er det igen. Ja. Jeg vil selvfølgelig først og fremmest starte med at sige tak for invitationen til at komme her nu i dag. Det er en meget stor personlig oplevelse. Det er over 40 år siden, jeg startede her, og ja, nu kan man ikke se igennem væggen, ellers kunne I se over til det kontor, jeg har siddet i, jeg ved ikke hvor mange år. Jeg har været ansat her i 33 år, og det var kun nogle mærkelige uddannelsespolitiske skaktræk fra Margrethe Vestager og andre, der gjorde, at jeg havnede i Learning Lab Danmark, som derefter blev en del af Danmarks Pædagogiske Universitet, og derfor så endte jeg altså min karriere derude. Det er lige straks 10 år siden, og i de mellemliggende år har jeg så haft mit eget firma, og mit arbejde har i overvejende grad ligget uden for landets grænser. Nu har jeg allerede to gange holdt min sidste forelæsning, og det eneste, jeg kan sige, at jeg tror, at denne korte nok så bliver, hvad man kan kalde den allersidste. Og jeg har fået den opgave ganske kort at gentage den centrale argumentation for det, som vi så kalder PBL, eller projektarbejde som læringsform. Og det vil jeg gøre ved at hive mine to mest centrale pointer frem, nemlig henholdsvis med hensyn til læring, og så med hensyn til projektarbejde. Hvor blev den der? Hvor den skifter på? Nå, den er her. Hvor skal jeg have det? Jo, der kommer. Det er den. Godt, så han. Jeg starter, som jeg har gjort, jeg ved ikke hvor mange hundrede gange før, med at vise min læringstrekant, eller hvad jeg snarere vil kalde læringstrekanten. Den er nok den mest enkle fremstilling af det at lære, der findes. Og den består af nogle ganske få centrale elementer, som det er vigtigt at vende tilbage til. For det første, al læring omfatter to processer. Der er en samspil mellem den lærende og omgivelserne. Det samspil kan have form af undervisning, men det kan også have form af mange, mange, mange andre ting. Og der er en tilegnelsesproces, som foregår internt i den lærende, hovedsageligt oppe i hjernen. Og hvis ikke begge disse to processer er aktive, så finder der ingen læring sted. Så det er basalt. Dertil kommer så, at altså samspillet foregår mellem læreprocessen, der er en vandrette dobbeltpil øverst, og så omgivelserne. Men selve tilegnelsesprocessen, den har også to poler. Det ene, det er, at læring har altid et indhold. Det er alle undervisere og myndigheder særdeles opmærksom på. Men for at den skal fungere, skal der også være en drivkraft, en mental drivkraft hos den lærende. Og det er der forfærdelig mange, der ikke rigtig har fattet. Ikke mindst administratorer, økonomer og den slags, de ser læring som tilegnelse af et indhold, af et pensum. Og hvordan den
tilegnelse foregår, ja, det ser de som det er noget, som underviserne skal tage sig af og befordre. Rent ud sagt, så laver de et snit her, og det, der ligger derovre, kommer ikke med. Og det er udbredt i læringsforståelser overalt, i hvert fald i den vestlige verden. Jeg har været en del østpå i Kina og Korea i den senere tid, og der er det altså lidt lettere for folk at fatte, at der er et punkt til, nemlig drivkraften, eller hvad man nu vil kalde det. Jeg har med ordet drivkraft søgt at finde sådan det mest almene og neutrale ord for det. For ellers er der jo mange andre ord, og det som i den almindelige pædagogiske debat har været mest udbredt, det er jo begrebet motivation. Og det kan man finde i en masse af pædagogisk litteratur, og det er også væsentligt, men det drejer sig altså om at mobilisere mental energi. Læring kræver energi. Vi bruger gennemsnitlig noget i retning af 20% af vores energi på mentale processer. Og man kan have siddet ned på sin dertil indrettet hele dagen og næsten ikke bevæget sig, og så have været enormt aktiv og brugt langt mere end 20% af sin energi på mentale processer. Og når jeg så siger, at der er nogle problemer med at kalde det motivation, så er det sådan set fordi, først og fremmest fordi, at deraf er afledt den forståelse, at det er en del af lærerens opgave at motivere de lærerne, eleverne, de studerende for det indhold, for det pensum, de skal tilegne sig. Det kan selvfølgelig være en udmærket ting, at en underviser gør sig anstrengelser i den retning. Men det er ikke svært at finde eksempler på, at det kommer ikke meget eller bedre læring ud af, medmindre det går ind hos den, der skal lære noget. Og derfor kan jeg lidt bedre lide, når man bruger begrebet engagement. Man kan godt sige, at læreren skal engagere, ligesom skal motivere, men det er ikke så almindeligt, men det peger derimod stærkere på, at det er altså en mobilisering hos den lærerne, der er afgørende for, hvad der kommer ud af læringen, så at sige for læringens kvalitet, for for hvad den kan bruges til. Der er utrolig mange ting, der bliver lært, og som måske kan bruges til at hose op igen ved en eksamen, eller til bare at svare rigtigt på lærerens spørgsmål i timen derefter, og som ikke når ud over det niveau. Man kan score 12-taller over hele banen i gymnasiet, uden at have lært ret meget ud over det niveau. Og det er fordi, at der ikke har været det engagement, der har ikke været den mobilisering af vilje og energi, der rækker ud over lige det at kunne gengive det, som pensum opfatter. Og når jeg så sagde, at det er lidt lettere, når man kommer til de østlige lande, altså især Kina og Korea, så er det faktisk, fordi den folkelige forståelse i lidt højere grad inkluderer at det er ikke nok at tage det til sig, så man kan hoste det op igen. Det er måske så en af grundene til, at det har været meget berigende for mig, men også for nogen, at få en
kammerat fra den vestlige verden ud og snakke om lige netop det forhold der. Pointen, den er altså, hvis vi skal sammenfatte den, at jeg skal måske lige gå tilbage. Ja, at vi skal have alle tre dimensioner med ind i billedet for at forstå, hvad det er, der foregår. Og når man for eksempel ved pensumbeskrivelser og ved eksamener og målinger osv. Skærer af her, så får man et meget utilstrækkeligt billede af, hvad der er foregået i forhold til, hvad der kunne eller burde være foregået. Og det er altså, nu fremhæver jeg lidt, hvad der kan ske i Østen, men Danmark er faktisk et af de steder i vores del af verden, hvor vi måske takket være vores arv fra Grundtvig, har haft folk hele tiden, der har påpeget det her i langt stærkere omfang end i en hel del andre europæiske lande. Så vi har, om jeg så lige lidt i vores baggrund, der kan have hjulpet os til ikke at være helt så åndssvage, som for eksempel, ja, lad mig bare tage eksemplet fra England. Kan I huske, der var en statsminister Blair, da han tiltrådte, blev spurgt om, hvad det var, så var der skulle ske, og så svarede han, education, education and education, og derefter tog han fat på den mest effektive nedbrydelse af det engelske skole- og uddannelsessystem, man kan kende til, og alle de gode lærere, de søgte andre steder hen, og nu prøver man, og der er meget i gang i England i øjeblikket, for ligesom at råde bod på noget af det. Men pointen er altså kort og godt, at man skal have alle de tre forhold med ind i billedet, og hvis man ikke får det, så går det ud over læringens kvalitet, læringens brugbarhed. Det er altså det gamle transferproblem, som man har i læringspsykologien, det drejer sig jo om, at man så mange gange har konstateret, at det, man har lært i en sammenhæng, kan man ikke bruge i en anden sammenhæng, fordi det ikke har indgået i engagementet, i aktiviteterne, den gang, man lærte det. Det er et banalt forhold. Grundtvig er selvfølgelig ikke den eneste. Man kan snakke om Dewey. Man kan snakke om Paulo Freire, hvis nogen virkelig vil snakke om nogen, der har fattet det her. Så får man helt andre former for læring. Og det er det, som man så kan mene og arbejde med, at projektarbejde kan være en del af svaret på. Og det vil jeg så her til sidst lige sige lidt mere om altså projektarbejde forstået som modspil til pensumorienteret læring. Nu er det jo ikke sådan, at al pensumorienteret læring per definition ikke kan bruges til noget. Vi har alle sammen været igennem læreprocesser af den karakter, men de kan ikke stå alene, så bliver læringens anvendelsesmuligheder og forståelsesmuligheder alt for begrænset, og derfor så er det spørgsmål, jeg vil tage op her, noget om forholdet mellem, kan man sige, traditionel undervisning og projektarbejde. Et forhold, som jeg har en oplevelse af, at RUC har kæmpet med igennem alle årene, og stadigvæk kæmper med, og hvor der er forskellige opfattelser, der har gjort sig gældende, helt fra at vi var nogle stykker, og jeg var tæt på at høre til dem,
der mente, at projektarbejdet skulle fylde det hele. Og så til, hvad jeg oplever i dag på den afstand, jeg har, at der ligesom er en deling, ikke mindst inde i hovedet på mange af lærerne her på RUC, om at man har en cirka 50-50-deling mellem en traditionel pensumorienteret undervisning, hvor man så som underviser, skal være meget op på dupperne for at finde ud af, hvad er det store felt, man skal inddrage i den egentlige undervisning, og så en anden halvdel, hvor man laver et projekt. Jeg er ikke uenig i, at man sagtens kan forene de to ting, men spørgsmålet er mere, hvordan og hvordan man kan finde balancen. Og igen, hvis jeg har forstået helt rigtigt, så er der tendenser på RUC og andre steder, hvor man arbejder med det, til at lærerne vil gerne have, at vi starter med en pensumorienteret undervisning. Det gør vi så den første halvdel af semesteret, og så kan man lave et projekt i den sidste halvdel. For det første er det læringsmæssigt dumt at skille det ad på den måde. Det bliver svært at få det til at hænge sammen. For det andet er spørgsmålet om balancen mellem de to ting. Det er faktisk noget, man skal overveje temmelig grundigt i forhold til, hvad det er, læringen drejer sig om. Og der er forskel på de forskellige fagområder, og der er forskel på underområder inden for fagene. Og der er virkelig noget at arbejde med. Jeg skal ikke her, altså fordi, netop fordi, at alt efter, hvad det er, læringen skal dreje sig om, så er den balance forskellig. Men generelt læringsmæssigt er det altså mest hensigtsmæssigt, hvis man kan have det parallelt. Og hvis man har det parallelt på den måde, at A, om jeg så må sige, det man tænker i først, det er det projektorienterede, og B, det er så det pensumorienterede. Og det er fordi, hvis man starter med det pensumorienterede, og det er sådan en underviser, tænkning, der meget hurtigt kommer frem. Man starter med, at man skal da kende til stoffet, før man kan lave projekter i det. Men stoffet er under alle omstændigheder så stort, så det er et spørgsmål om, jamen, hvad er i stoffet? Hvad er det, man har brug for? Og der er projekterne jo noget af det, der lige netop kan give en indikator for, at det er i stoffet, man har brug for. Så hvis man skal sige, hvad der kommer først, så er det smartest at tage udgangspunkt i projekterne. Stole på, at de rejser nogle spørgsmål, som man så kan undersøge mere traditionelt, fagligt, pensummæssigt. Og så er der nogle undervisere, der bliver meget bekymrede og siger, jamen så er det svært at nå igennem pensum. Det er det under alle omstændigheder. At opfatte pensum på den måde, det er fuldstændig modsætning til den læring, der foregår. Er der nogen af jer, der nogensinde har tilegnet jer et fuldt pensum og behersket det? Det kan man ikke. Der er altid tale om, at den enkelte underviser, den enkelte elev, vælger sig noget af det. Og når man laver projekter, så har man faktisk et udgangspunkt for at foretage nogle hensigtsmæssige valg og for at angribe pensum fra en læringsmæssig, frugtbar vinkel, hvor det, man sætter sig ind i af faglig stof, det sætter man sig ind i, fordi man har nogle spørgsmål, som det stof kan bruges til at forklare og besvare. Og så er min tid desværre udløbet. Jeg vil snakke om det her i timevis, og jeg vil nøjes med lige at sætte. Den er ikke særlig skarp, men kan I se, hvad der står? Der står til lykke RUC med det nye center fra en gammel fan og medarbejder. Og det er så mig.